Det er godt spillet, det her. Fra Case Laufs frem til Absalonsen. En kantspiller, han glider i det. Sønderjyderne sætter et insisterende hårdt pres ind, så snart de mister bolden. Og det får midtjyderne spillet så klogt ud af. Paul Onoaccio over for Adamon. Smart af den brasilianske bak. Der ligger også en opgave i for Adamon at komme lige så stærkt med frem, som